and Latin. It's 45% German, 50% Italian, and 5% Latin, mixed together in a language you cannot understand. Hear them talk. It's pretty. I like languages. So traditions. So also up here, ladies and gentlemen, many people, they just simply escape when they come in the age of 18 years old. They're out of the valley. They go to the big towns, Bolzano, Verona, Milan, get their education, to get a normal job. And then when they later get older, they come back. Thank you.
Weiter in Stolper wie den ganzen Urlaub, überliegt der Rückstreich unten. Okay, ja, Moment. Schau, fett in einem Ich kann noch schade, der. Ja. Mach dir die. Das neben Björn da. Ja, helt derude, der er der. Ja, rigtigt. Og den der sommer. Ja. Det er så også lige en kilometer eller mere. Højere om lige. Nana, får jeg rejst op? Nej. Smart. Man kan se de der tennisbaner der også. Ja. Dernede. Der er den der parkeringshus der. Se, den ligger i forlængelse af det. Da vi går forbi der, er de ikke helt færdige nu. Det der grå noget der. Ja, det synes nu ikke er ret meget her. Kan du lige ned udsigt? Ja, det gør vi også. Gå lige lidt mere til dame, mor. Kom, lige. Hello? Mm-hmm. Yeah.
Mor, er det rigtigt, det skal tage os? Det er ingen faldskærm. Ej, men det der, det er paraglider. Det er park. Det er forskellen på paraglider. Ja, man springer ud fra et bjerg, og så ned. Så svæver man ned. Og i faldskærm, så springer man ud. Fra et fly. Det skal min far. Og jeg må ikke engang komme med. Ej, så må du vente, til du bliver gammel. Ja, Emma. Må jeg godt, når jeg på den? Er det så, det er en tændelsenskring? Ja, det. Det burde man have en professionel med. Når jeg er to, så skal man inden, der ved. Jeg er samtidig nogle gamle bedster, nu er der får sådan en gavekort. Er det sådan nogle på 80 eller 90? Ja. Hvorfor? Har du ikke set sportsnår? Åh, men det er sådan en maske på, hvis du ikke har været vandet. Nå, men der er sådan en fin på. Ja. Der skal jeg sådan løbe sted der, når man skal op, hva'? Køkken. Det er en ordentlig task her, hvad er det? Skal vi få den så? Det må være der, når der er fanget ind i. Så. Der er en stol her. Ej, Morty, har I den her stol? De sætter bare op med benene. Ja. Åh, sej. Der er mange snore. Ja. Ja, jeg tror, det er bare rumpen tilbage. Nej, det er tysk. Det går ikke til helt det der. Ups. Ups, ja. Den der, han skal vist prøve igen. Den der, den er god. Den der. Ja. Det er vildt dejligt. Sådan noget ønsker mig også en konfirmationsdag. Så er det nok. Måske. Ja, så blev de røde. Det er styr med de der håndtag. Sej. Det er ham, der er så stor. Ja, ham der, han er altså øvet i det skab. Ham der? Han lige har fundet på. Nå, de sidder på en måde i deres rygsæk nu. Ja, det gør de. Men den der rygsæk, den er ikke spændt fast i den der paragraf. De holder sgu sig selv op. Oh, gør de det? Det er da imponerende. Because even though we have also the Roman theater, because already in the Roman theater was not the theater.
Jeg kan lide Roman Kirke, hvor det er fejl, lejen, glæde, tøtte. Det er, når vi har også der Roman Kirke, der vi er kirke, der er der Roman Kirke. Men der Roman Kirke, der var så lidt halvt rundt. Det er kompliceret, det er to kirke together, and you can see from the both sides in the middle. So now, inside the arena, can sing without a microphone, and all people can see and hear very good without the mic. Usually there are five or six different operas every year, like Aida, Carmen, Turandot, Barthelme, and so on. And every year we have important singers. Here sang Placido Domingo, Carreras, Pavarotti. The atmosphere is nice because when the opera starts, many people keep a candle in the hand, stuck in the sky, little bit music and a lot of candles. With the arena, as you can see, we have only a big problem. It's an open air theater, so if it's raining, it's not possible to go on with the opera. All people must go back home. But we started many times to build the ceiling, but after the acoustics is completely different, so there's no possibility. As you can see, we have different places over there. So for the stage, of course, it's the singer, dancer, in, you know, sometimes for some operas, we have also 200 persons on the stage, even some horses, okay? In the middle is the place for the orchestra. Here you can see the most expensive seats, okay? The price is between 180 to 140 euro. And then we have here the armchair, as you see, with the number is between 140 to 80 euro. And then the upper part without the number, without the armchair, yeah, it's about it's 25 euro. But the people that have to sit. Reasons, and Dante wrote in Verona part of the masterpiece, the Paradise, including in the Paradise even a person of the family, Scaligeri. Dan Grande della Scala, the most important person of the family of the 15th century, Renaissance style. Yeah? You see the big round of arch. Yeah? And then Thank you.
Deswegen möchten wir unseren Bus zu sehen. Ansonsten